Hej og velkommen indenfor på min side om uddannelsen til holistisk recovery terapeut. Missionen i mit arbejdsliv er at være medskaber til en positiv forandring for det sårbare menneske, der er i sit livs værste stormvejr. Mit navn er Mani Jokorsky. Jeg er psykoterapeut, biopat, akupunktør og mastercoach. Ideen til uddannelsen udspringer fra min mangeårige viden og erfaring fra en klinik, samt 13 år inden for psykiatrien, hvor jeg havde frihed til at arbejde med recovery, discovery, empowerment på naturlig vis. Du kan læse mere på mit CV under min profil. Arbejdet inden for psykiatrien har givet mig en masse brugbare viden og erfaring med, at alle mennesker kan komme sig med den rette livsstilsmedicin. Og det har jeg rigtig mange resultater med, fordi alle mennesker skal behandles ens og dermed forskelligt. Det er mit motto. I psykiatrien arbejdes og behandles ud fra devisen one size fits all med psykofarmaka. Det er på ingen måde fyldestgørende, fordi mennesket er en respons på det miljø, som vedkommende har befundet eller befinder sig i, og de oplevelser kan ikke bare dulmes med en pille. Der er i høj grad brug for en mangfoldig ressourceopbyggende tilgang, som uddannelsen tilbyder. Og du kommer ikke til at kede dig, fordi det handler om helheden. Meld dig til infoaften af uddannelsen, og tak fordi du kiggede med.